Jeg hedder Jesper Kjærgaard. Jeg er hjertelæge på Rigshospitalet, hvor jeg arbejder med hjertestop til daglig. Jeg har haft foretræde for Sundhedsudvalget på Christiansborg, hvor vi har fået lov at fremføre et synspunkt om, at det er for let at tilmelde sig det, der hedder fravalgsregistret, hvor man kan frasige sig genoplivning ved hjertestop. Men jeg frygter, at befolkningen opfatter hjertestop som en tilstand, og hvis man bliver genoplivet for den, jamen så lever man et liv med svære handicap på den anden side af det. Det må vi sige, at det er ikke tilfældet længere. Den afdeling, jeg arbejder på, har med de sygeste af hjertestoppatienter at gøre, altså de, der er bevidstløse efter, at de er blevet genoplivet. Og vi ved, at når vi behandler 20 af dem, så er der bare én, som ender med et liv med svære handicap på plejehjem osv. 7 må vi tage afsked med i forbindelse med behandlingen. De dør ofte som følge af hjerneskader, som de har, men hvor vi sikrer, at man kan sige ordentligt farvel til sine pårørende og familie, mens man er der. Og endelig er der altså 12 patienter tilbage, som kommer hjem og lever et liv uden afhængighed af andre. Og det mener vi er et rigtig godt resultat, som det er vigtigt, at man holder frem foran sig, hvis det er, at man stadig beslutter at sige nej tak til behandling efter et hjertestop. Ja, man tilmelder sig på sundhed.dk, hvor man bare skal have sit MitID, og det tager ganske få sekunder at tilmelde sig. Jamen det burde være sådan, at når man tilmelder sig fravalgsregistret, altså fravælger at blive genoplivet efter hjertestop, så burde det være noget, der følges op af en samtale, for eksempel med ens egen læge, som sikrer sig, at man har forstået implikationerne af, hvad det er at have sagt nej tak til genoplivning, og jo også sikrer sig, at man ved, hvad det er, at man siger nej til, og at man jo for eksempel ikke har en depression eller noget andet, der gør, at man ikke er med sin fulde dømmekraft i den situation, hvor man tilmelder sig. Tak for i dag. Det er vigtigt, fordi vi frygter, at der er mennesker, som vil dø, selvom de kunne have fået et godt liv på den anden side af et hjertestop.